Hallo så goddag og velkommen tilbage til Total War Rome 2. Ja, jeg prøver altid at sige Rome Total War, men det er ikke det, den hedder. Jamen, vi kom jo ligesom stille fra at overtage det område, og endnu en gang så har jeg fået nogle fantastiske råd igen i kommentarfeltet, og det er felterne, for det er flere videoer. Og det vil jeg bare generelt lige sige tak for igen, og jeg prøver at huske alle de ting, jeg kan, mens jeg gør det her. Og et godt råd, jeg fik i hvert fald, det var at hvad kan man sige, en tilgang, det var at have et økonomisk midtpunkt, og det kunne blandt andet være Italien. Så jeg faktisk tænker, at det vi gør, det er faktisk at følge lidt den tilgang, så det er der, hvor flest penge kommer fra. Og så kan vi jo altid udvide senere. Så ja, udover dem, så er det jo ligesom, vi er ved at overtage noget område herhenne. De har en okay her for min... Og så okay her. Jamen, når jeg siger... Faktisk står vi... Ja, umiddelbart så vil jeg sige, at vi står okay her. Umiddelbart. Men jeg tænker, vi lige hyrer et par stykker ekstra her. Sådan der. Sådan, så står vi endnu bedre. Så kan vi lige ordne det bagefter. Det var dig, der skulle op i level. Bum. Godt. Lad os se, hvad der så sker. Så planen er ligesom at prøve, så vi kan overtage vores områder. De vil gerne have fred. Jeg kan godt lide, at de giver faktisk en dårlig aftale, de gjorde før. Før så gav de faktisk... Hey, vi vil gerne være under jer. Please, kom og tag os. Og nu er det sådan mere... Hey, kan vi ikke få fred, og I får penge? Tak. It is a terrible thing to spread war. Jeg ved ikke rigtigt, hvorfor I tror, I kan overtage mig for 290 mønter. Okay. Regroup and fall back. At ease, men. For fint da. Nå, jeg skal tage den over igen. Ja, nå. Lad os lige få ordnet den her hurtigt. Altså, den her laver bare meget. Jamen, det er helt fantastisk. Det er det altså. Det er... konstant arbejde for dem. Så hyrer vi faktisk... jeg vil faktisk ikke have dem der. Så hyrer vi faktisk bare lige lidt. Bare sådan et eller andet. Ej, det kan I fanden... det kan I ikke mene. Nå. Ej, det var da noget... røv. Så tager de mit gamle territorium, mens jeg lige foran... Ej, de er nogle røv. Blessing of the Olympians upon you. What then do your noble people desire of us? Kan jeg ikke bede om territorium? Det kan jeg ikke. Så igen, det giver vel teknisk set mening, at de har det område. Det var da irriterende. Ja, det tænkte jeg ikke lige over. Nå. Fedt. Gør vi lige det her. Godt. Får lige det her fikset. Er det ikke der, hvor jeg vil lige bruge penge lige nu? Tilbage hertil. Se, hvad der sker. Hvor er vi henne? Der. Ready for orders.
Nå, men så gør vi det altså selv, det her. De kan ikke få lov til at... De kan ikke få lov til at bare undgå os. Nå, så de laver en lille lejr. Ah, hvor hyggeligt. Altså, det kan jeg godt se. Det kunne godt have været... Det kunne godt have... Jeg kunne godt have gjort det smartere. Altså, hvor mange... De har sgu da kun... Det er da kun én gruppe spydfolk. Nå, okay. Nå. Jeg troede faktisk, de havde mere. De har ikke engang... Ah, okay. Jeg troede faktisk, det havde været langt værre, end det egentlig var. Altså, ikke den bedste position heller på den måde, men... Så jeg tænker, I kommer til at... være sådan en forsvarsmur for... alle dem her. Yes, det dækker I garanteret meget godt. Og så tænker jeg bare, at vi rykker dem op, og så kører dem rundt om siderne, så de kan skyde alt. Jeg siger bare ja. Der. Kan der lige komme nogen der? Og så pauser vi. Godt. Så det første vi vil have. Jeg vil have jer derhen. Og så er jeg derhen. Og så vil jeg egentlig have jer herhen. Og jeg tænker, hvis I angriber dem der, så kan I faktisk angribe dem der. Au. Yes. Og så vil jeg gerne have dem her. Kommer der. Vi kommer der. Vi kommer der. Og så jeg sætter jer der. Og jeg sætter jer der. Var ikke stort set det hele, tror jeg. Ja, det eneste det er dem her. Og den kommer jeg til der. Sådan. Godt. Start tiden. Eller I kommer min vej. Hvor er det dog en idiotisk plan, de er ved at udføre? Jeg er jo... Ja, hvorfor ikke? De har jo ikke rigtig andre muligheder, så det er vel et eller andet sted fair nok. Nej, først... Bum, hold. Godt. Så tror jeg, vi gør sådan her i stedet for. Og så tror jeg, vi sætter jer herhen.
Ej, så er det forkert. Sådan der, tror jeg. Okay. Og hvad er der derhen? Sådan der. Godt, jeg tror igen, det var alle sammen. Jeg tror bare ikke, at de vil komme imod mig, men altså... Jeg tror bare ikke, jeg rigtig forstår, hvad logikken bag det er. Så... Hvad skal der ind til derhen? Hvordan går det med dem? Ah, ikke så godt. Okay, ja. Nå. Kom nu efter dem. For filen. Godt, så kan vi komme hesten ind. Yes. Okay. Virker til, at de alle sammen er i gang med et eller andet i hvert fald. Så ordner vi op pilene. Yes! Nå, men det ser ud til, at vi har vundet igen. Det var da ikke smart, det her af dem. Altså, jeg kan ikke...
Jeg kan ikke rigtig finde logikken bag den måde, de gjorde det her på. Det skal jeg være helt ærlig om. Jeg er ved at blive derinde. Altså, jeg troede faktisk, det var det. Var derfor, jeg gjorde det der, som jeg gjorde før. Jamen. Altså, jeg klarer ikke. Nå, ja, er okay. Your command. Destroy them! Godt. Så fik vi elimineret deres største her. Advance, commander. Okay. Nå, så sejler de væk. Nå. Nej, vi destruerede dem sgu. Godt. Jeg skal lige huske at fjerne nogle af de der... Så, den der. Der er ikke nogen grund til at have dem. Jamen altså, perfekt. Så fik vi ordnet hele det her område. Ej, vi er gode. Ej, lidt stolt af os. Det er jeg sgu. Det gjorde vi da godt. Så kan vi lige opgradere noget af det her. Det var så det, vi kunne opgradere. Fedt. Det var sgu ikke meget. Var der så noget hernede, vi kunne gøre? Nej, vi gjorde faktisk alt det, vi kunne. Og så har vi den her. Ja. Føler jeg en side, jeg ikke vil gøre for meget igen, for jeg regner med, at næsten er med stil til folk igen. Yes. Det er godt. Jamen, lad os slutte turen og se, hvad der sker. Jeg havde helt glemt den her der. Det havde jeg. Nå. Den skal jeg da lige have flyttet. Er det mig, eller er det begyndt at have nogle mange folk rundt om den ene soldat der? Og ja, nå ja, politiske system skal jeg lige have kigget på. Det glemmer jeg faktisk ret ofte. Og det bider mig altid i sidste ende. Ja, det var det, jeg tænkte. Nå, jeg tror det. Hold op. Var det bare dem før? Det var sgu mange, der lige pludselig døde. Hold da op. Okay, ja. Hvordan er han? Okay. Ja, jeg er lige nødt til at tjekke lidt op om alle dem her. Hvordan ser Max-spillet overhovedet ud? Ja, det er ikke så godt for mig. Kort sagt.
Ja. Hun er 100. Nå, tror jeg. Den samme. Måske ikke det smarte skulle have gjort. Ah, jeg forstår ikke helt det her politiske spil. Skal være helt ærlig om, jeg trykker bare på knapper på det bedste. Og hvad er det her? Provoke. Ja. Sådan der. Men ham der er en diktator, åbenbart. Jeg ved ikke, hvordan han blev det. Der må være sket et eller andet. Altså, bare lige for at sige, diktator i romertiden er det noget lidt andet, end vi tænker på i dag. Det var mere en person, der styrte en by i en krigstid. Nå, det var... ja, bare lige sådan. Ikke tror, at han leder noget på dem. Jo, han leder en del, men... Det er ikke det samme, man tænker på i dag. Ja. Jeg synes, min politiske magt er lort. Åh, ja... Ej, den er ikke god, men den er ikke helt forfærdelig. Hvem er det en, der har mest af dem her? Og så også. Det er faktisk rigtig meget. Jeg vil gerne have noget af deres magt. Nå. Godt. Så lige normal. Og så sidder jeg ham herhen. Så er vi klar til næste episode. Godt. Ja, men jeg håber, at du fandt videoen underholdende. Ud af det, så håber du har en fantastisk dag. Ja, det er egentlig alt, hvad jeg har at sige, så farvel.